Hej friends, det her det er gameplay, så velkommen til episode 6. Det vil blive i dag, og der er vist en hest, eller en ged, eller hvad fanden det er. Friends, det er nice at spille med. Det er så nice lige at se et hus derovre. Så skal man finde vejen her, og jeg går lige herop. Ja, det. Så husk det, friends. Det er altid godt at tænke på det gode. Okay? Nu skal jeg bare lige se, hvor jeg har parkeret mit hus. Sådan der. Går lidt langsomt ned, så jeg ikke kommer til skade. Og mit hus er lige deroppe. Lad os gå op til det. Det var dejligt. Så der er mit hus her. Og ja, er det ikke et flot hus? Synes jeg. Jeg er god til at bygge hus. Det har jeg altid været, lige siden jeg spillede det første version af Minecraft. Nå, den her vil jeg hakke. Og så vil jeg sætte den ind